lige fjerne fanen, så han kommer forbi. Jo, men den må ikke stå der, hvis I lige vil fjerne den. Fordi det står foran hans udkørsel. Så går det. Ja, det er ordentligt. Jeg filmer lige her, at han ikke vil fjerne den for dig. Ja, ja. Og nu mennesker gør sit arbejde, ikke også? Hvorfor det? Fordi det er hans job. Hans job? Ja. Hans job er ikke at gå ind og lave noget på kagerammen, vel? Jo, han er formand, så det må han gerne, så det skal være godt. Tak for i dag. God jul, du. Jeg har det skide godt. Jeg håber også, du har det godt.